Beviset på Pythagoras sætning. Sætningen, som lyder på, at a i anden plus b i anden er lig med c i anden. Den kan løses på flere forskellige måder, enten via formler eller visuelt via en løsning på denne figur. Men først skal det bevises, at denne firkanten i midten faktisk er en firkant, altså at alle hjørner her er 90 grader. Først har vi det store kvadrat udenom, hvor siden A er her og siden B er her. Det vil sige, det her er A, det her er B, det her er A, det her er B, osv. Derfor vil arealet af det store kvadrat her være A plus B opløftet i anden. Og hvis det her er en retvinklet, eller er en firkant, hvor alle hjørner er 90 grader, så vil det her være C i anden. Det kan vi bruge i senere bevis, men først skal vi lige bevise det. Da siderne her er ens, alle de her trekanter er ens, så ved vi, at de her vinkler også er ens. Den her er den rette vinkel, åbenlyst. Så derfor ved vi, at der er 190 grader i en cirkel, eller i en trekant, 180 grader i en trekant, og hvis det her er 90 grader, så skal den her og den her være 90 grader til sammen. Derfor, da den her er ens, og den her vinkel her svarer til den her vinkel her, så vil den her vinkel her og den her vinkel her også give 90 grader. Og da vinklen, eller da en linje er 180 grader, og de her to vinkler her allerede er 90 grader, så vil den her vinkel også være 90 grader. Derfor er det bevist, at det der faktisk er en firkant med 90 grader rundt om. Så nu ved vi så, at det store kvadrat her, det er arealet af de fire firkanter, eller de fire trekanter her, og C i anden. Eller også så er det arealet af de fire trekanter, og B i anden plus A i anden. Derfor er sætningen bevist. Det kan også gøres via formler. Det er her. Formlerne her viser, at arealet af det store kvadrat, det er A plus B i anden. Det vil sige A i anden plus B i anden plus 2AB. Og så arealet af de fire trekanter og lille kvadrat. Arealet af en trekant er højde gange grundlinje divideret med 2. Det vil sige A gange B divideret med 2, og der er 4 af trekanterne, plus C i anden. Det vil sige 2 gange AB plus C i anden. Og begge de her formler, de er udregningen for det store kvadrats areal, og derfor kan de sættes lige med hinanden. Og da der så er 2AB på begge sider, der lægges til, så kan de faktisk gå ud mod hinanden, fordi så er de overflødige. Derfor så hedder det så til sidst, A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Og så er sætningen bevist, både visuelt og via formler.